IT-samfundet ønsker at skabe et mere fleksibelt samfund, der understøtter den forskellighed af familieformer, arbejdsformer og døgnrytmer, vi har i Danmark. Hvis det er det vores nuværende samfund, der primært understøtter A-mennesker, A-arbejde og en familieform, så ønsker vi at skabe et mere fleksibelt samfund, der understøtter den forskellighed, der er i vores familieformer, arbejdsformer og døgnrytmer. Det er nemlig genetisk betinget, hvilken døgnrytme vi har. Forskningen dokumenterer, at der er 10-15% A-mennesker og 15-25% B-mennesker. Resten af os er enten let A eller let B. Vi ønsker derfor at skabe børnehaver og skoler, der også understøtter vores genetiske døgnrytme. Det er her, at vi vil kunne skabe en højere livskvalitet, mindre stress, et bedre helbred og i det hele taget et bedre samfund, der forener livskvalitet og produktivitet. Så B-samfundet skaber et bedre samfund for dig.